hvis du gerne vil køre en tur på Nordsløjfen i din egen bil, og det er en af de fedeste oplevelser i en bil, synes jeg, så er der et par enkle ting, du skal bruge. Først og fremmest så skal du gå ind på nettet og booke en dato. Det er jo helt sådan kontaktfrit nu, og så skal du have sådan et kort som det her, og det er det, du bruger til at betale med på banen. Kører man ned til bommen her, holder dit kort op, så er vi klar. Så skal man jo huske på, at det er offentlig vej det her, og derfor gælder der altså også de samme regler på offentlig vej. Det betyder blandt andet, at du ikke må overhale højere op. Og når nu der kommer nogen, der er hurtigere end dig, og det gør der, så sørg lige for at holde ind til højre, så de kan komme forbi. Det første, du kører under, det er Bilsteinbroen. Og så er din omgang altså gået i gang. Og der er jo mange, der kommer her, som har kørt banen på PlayStation. Det, som de bliver overrasket over, det er altså det her med, at den er enormt meget smallere, end man sådan, den ser ud, når du kører den på fjernsynet. Og så er der Yokohama-broen. Den der skal du altså også lige være opmærksom på, fordi det er sådan et tegn på, at nu kommer der om lidt den her, der hedder Adenauer-chikanen, som er den, som, hvor det går galt for rigtig mange. Husk det der med at blinke til højre, når der kommer nogen, der er hurtigere end dig, og det gør der før eller siden. Sådan, det var en omgang på Nordsløjfen. I den nye Golf GTI Clubsport, når der er de her kluteflag, så er det altså vigtigt, at man lige slipper foden fra speederen, indtil man har passeret uheldet. Fordi ellers så bliver de rigtig sure, dem der er på banen, og det kan man jo sagtens forstå. Fordi det er dem, der går og arbejder med det. Og det er altså for, at de kan rydde banen, uden at jeg skal stoppe kørslen på den. Så gør man det på den måde. Så det skal man være opmærksom på, og så skal man selvfølgelig være opmærksom på ikke at køre galt. Det er jo sådan det næste, man skal have fokus på. Og hvis man ligesom holder sig inden for sine egne grænser, så vil sige, så sker der ikke noget. Og hvis man er opmærksom på de andre, der kører på banen. Der hvor man skal være ekstra opmærksom, det er jo så motorcyklerne, fordi motorcyklerne kører jo enormt hurtigt, når du går lige ud, og så kører de faktisk ret langsomt i svingene i forhold til en bil. Og det er altså ikke altid, de får set sig i spejlene. Så dem skal man altså også virkelig passe på, og det er motorcyklerne, der har rigtig mange, grimme uheld hernede. Ja, det er jo ikke kun dem, der har uheld, men det er når de har uheld, at det typisk går rigtig galt, fordi man selvfølgelig er mere udsat. Så når man kommer i en bil, så skal man så være rigtig opmærksom på de her motorcyklister. Og så skal man være opmærksom, når det regner. Regn på Nordsløjfen, det er altså ikke sjovt, fordi det er bare en rigtig smal bane. Og man skal også, du skal også tænke på, at der bliver jo kørt det racerløb hernede, det vil sige, der ligger gummi fra racerbilerne. Og racerbilsgummi, det med regn med en sådan en gadebil med almindelig dæk, det er en rigtig dårlig blanding. Det gør altså, at det bliver virkelig, virkelig glat. Så der er mange ting at, tænke over. Men det er bare fedt det her med, at det kan lade sig gøre, at vi kan få den her oplevelse, at du kan komme ind fra gaden i din egen bil, eller du kan leje en bil og køre en omgang.